svømning. Ja, men svømning det foregår jo i vand, og så skal man bruge sine arme, og det er dem, der skal rotere, så man får noget fremdrift i vandet, så man kan komme fremad. Og til det så skal man også bruge sine ben. Og det er primært benene, der er din motor. Det er dem, der skal have dig i gang, det er dem, der skal holde dig i overfladen, og armene, det er dem, der får dig fremad. Så skal man også huske at trække vejret, og det skal man selvfølgelig huske at gøre over vandet, for ellers så drukner man. Hej og velkommen til tørsvømning i dag. I dag så skal vi her om crawl, og jeg vil gerne starte med at bede Agnete og Christian om at sætte jer ned på alle fire. Og så skal I andre to, I skal lige ligge jer ovenpå på maven. Og så starter vi lige med at få armene med, og det foregår sådan her. En rotation omkring hele kroppen. Godt, det ser godt ud. Og så skal vi også prøve at få benene med. De kører sådan her. Super hurtigt. Og så skal bevægelsen, den skal ligge i hofterne, og ikke i knæet. Ja, det er godt. Prøv at få lidt mere bevægelse på hofterne. Super. Godt, vi skal svømme crawl. Vi starter med et hovedspring, hvorefter du så skal huske, at vi skal strække armene, og vi skal strække benene, og vi skal kigge ned mod bunden, når vi svømmer. Værsgo.